Det er fandme, hvad kan vi tage? Hvad kan vi tage? Hvad kan vi sige? I kører bare. Så siger de, jeg er luret. Men jeg siger ikke noget til det. Nej, det er selvfølgelig, jeg ved ikke, at han er vågen i hans natur. Men prøv igen. Michel slupper. Skide godt. Skal du bruge sugerør? Ja. Det kan blive dårligt optaget, at jeg ryster så meget. Jo, det var jeg også kommet til at suge ind med næsen, fordi man skal så langt. Ja, jamen når vi er så godt, så får man ikke mere op. Ja, det er ikke smidt patterne. Nej, hun snipper ikke patterne, hun snipper af Skal vi gøre det mere? Ja. Jeg skal lige gøre det. Du kan. Det kan jeg ikke. Kom så, Emil. Kom så. Skal du have sugerør? Vent. Bolle så meget. De der harpugget. Det bliver sygt. Det bliver sygt. And that was that.